Kom igen. Eller roligt.
A lot of people hanging. Come on, Zach. Yeah. Thank you.
Gott. Ja. Good.
They're good, it's just burning. Okay. Lovely job. Thank you, Sekunder. Ja, det er gerne til næste runde. Man må gerne gå ud til bordspillerne. Yngre 4 kan komme og hente deres kommersædler. Yeah. No!